der er ret mange af de lærebogssystemer, som stadigvæk florerer i skolen her, som er udviklet i Danmark, og derfor så kan det jo være opgaver, som handler om togture fra Roskilde til Korsør og Jens Hansens Bondegård, som kan være lidt svært at forholde sig til, når man kommer fra Nordgrønland. Jeg hedder Elisabeth Momme. Jeg er ansat som leder af Gangiada Islofsøer Isfjord Center i Lulisand. I Grønland, der bor vi simpelthen så spredt. Der er nok 71 steder, hvor der bor mennesker. Og det vil sige, at der er enormt mange elever, som aldrig nogensinde får mulighed for at komme på sådan et eksternt læringsmiljø, som Isfjord Center jo er. Og derfor er der også der rigtig stort behov for, at de børn, der bor der, de får noget materiale, som tager udgangspunkt i deres egen virkelighed. Noget, de kan relatere sig til og kender. Og som forhåbentlig også kan være med til at give en større interesse for at gå i skole. Læringsportalen i Isfjord Centeret er baseret på formidlingsudstillingen. En formidlingsudstilling udmærker sig jo ved, at en masse forskningsmateriale er blevet skrevet om, så almindelige mennesker kan forstå det. Og derfor har det været et rigtig godt udgangspunkt til at lave undervisningsmateriale til grundskole og gymnasier. Undervisningsmateriale er bygget op på de tematikker, der er beskrevet i fortællingen om is, som udstillingen hedder her i Isfjord Centeret. Det er både naturvidenskab og kulturhistorie, og selvfølgelig er der rigtig meget fokus også på den forskning, der foregår i isen, og med de klimaforandringer, som ses så tydeligt i området. Jeg håber selvfølgelig, at der er rigtig mange børn, der får en sjovere skolegang. Altså, det må være det handler om.